tiết mô mang lợ. Phá. Phá. Ja, men skat. Ja. Det vil sige, jeg har haft lidt ondt i maven her på det seneste. Nå, du har nok spist noget, du ikke kan tåle, så er det ikke? Nej, altså jeg tror ikke, det er mere sådan en krampe-agtigt. Så er det, du kan have flere betændelse? Nej, jeg har sådan haft mange sådan humørsvingninger. Det er sådan noget hormonelt. Det kommer i din alder. Det skal du ikke bekymre dig om. Altså var det fordi, jeg tror, at jeg har fået min første menstruation? Menstruation? Hvad? Jeg har så fået min første menstruation. Din, er du sikker? Ja, altså... Det skal du ikke tænke på. Det skal nok gå over. Skal jeg ikke købe nogle bind til dig? Tak, far. Åh, det er jeg glad for, at vi kan snakke om. Helt ærlig, far. En blæ. Bare mor var her.